Hej alle sammen, velkommen til min kanal. Jeg står her med dabdyret. Min telefon siger lyde nu. Okay. Woo. Nå. Men hvad skal vi egentlig i dag? Det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg så. Det ved jeg heller ikke. Hvornår får jeg egentlig en Nebula-key? Jeg vil gerne ranke op til N. Nå, men jeg tager ind i minen. Hen til M. Og forresten, når du skal tage til minen, så kan du også bare skrive warp. Og så den mine, du er i. Warp M. Og hvis jeg synes, det ser lidt anderledes ud med mig, så er det fordi, jeg har fået en texture pack på. Det havde jeg ikke sidste gang, jeg spillede, men det har jeg så nu. Det går mok med den her super pickaxe. Det er snart stykker, den her super pickaxe. Men det man får virkelig ikke særlig mange penge ud af mine. Det højeste, jeg har fået ud af mine, det er omkring 3 millioner. Det er ikke så meget. Men det er egentlig utroligt, at jeg kun mangler 18 millioner, og så kan jeg ranke op. Vi er inde på Freakyville lige nu, og der er en chance for, at den mand, de er på lige nu. Ikke også? Ja. Fordi der måtte stå noget med den mand, de har ranket op. Og ved du hvad, bare glem, hvad fanden jeg sagde. Jeg har tjekket det ordentligt nu. Nej, okay, der er ikke chance. Der er ingen chance for, at det kunne være ham, men ja. Men jeg starter også en serie op på Minecraft Prison. Og det kommer til at blive op, det er sådan, at sæson 1, det er bare, hvor jeg er i C. Sæson 2, det er i B, og så sæson 3, det er i A. Det går bare fuldstændig på. Til inde i Minecrafts PvP, eller også er det Freakyvilles. Ja, Freakyvilles PvP, ikke? Det er ikke han på OP Prison, men der har de sådan noget, der, hvad er det nu? Man kan for det første få lejligheder. Og så stod jeg sådan på et tidspunkt bare og kiggede ud på dem, der lavede PvP mod hinanden. Jeg stod bare sådan og klode på klode. Og de kunne bare nakke mig og få penge for det. Det gjorde de ikke. De stod bare og klode. Det er vildt underligt. Okay, hvor mange penge får jeg nu? Hvorfor skrev jeg skråstreg warp? 1,3 millioner. Finder. Ja, okay, 17 millioner. Og et mega flot hus har vi fået bygget. Ja. Men vi kan bare til at lave et andet afsnit her i dag, ikke også? Ja. Vi kommer også til at lave et afsnit med, hvor vi spiller et eller andet, hvad er det nu, det hedder egentlig? Duel? Ja, det hedder Duel. Ja, det spiller vi kommer til at spille sammen her senere. Det er mega fedt. Okay, jeg har meget glas. Okay. Jeg har næsten 2 stacks glas. Men vi har egentlig ikke noget at lave, vel? Nej. Var det så bare det? Ja. Altså kan vi bare gå og med en anden, men forresten. Den der pool, vi skal lige vide for meget, den der pool har kostet, ikke også, AT? Altså, det er ikke bare sådan en pool for sjov. Det er ikke bare sådan en pool, man lige køber, når man er i A. Det er det ikke. Den her altså koster os 11-20 millioner for at lave den her lille pool her. Så. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Det der Lucky Chest for noget, jeg fik et eller andet. Nå, Lucky Chest. De er gode. Så kan du få alle mulige super ting. Der er sådan, Lucky. Jeg stod kun mig at åbne den, men så var jeg ikke hurtigt nok. Nej, var du ikke hurtigt nok til at tage den? Nej, hvor er det hen, man gør det? Hvad bruger den? Hvad? Hvor man? Jamen, det er henne ved case. Der er case i dem. Der er noget, der hedder, jeg tror det er en gem key, eller sådan noget. Nej, jeg tror faktisk, eller også er det lucky case, der er i. Der er så, og så kan du finde alt muligt til de her ting, som jeg har. De her chestplate og sådan noget. Og sværn og det der. Det er der, man finder dem. Og hakkerne. Det er der, man vinder dem. Fik du dem? Har du dem? Hvad? Du fik dem ikke, vel?
Nej, jeg var ikke hurtig nok. Det er nok den her. Ja. Ja. Nå, men det var meget uheldigt. Jeg siger det ham, der sagde, han var det med det. Han har købt sig til F. Vi er meget højere ranket end F. Okay, G. H. I. Okay, TV begynder altså at blive en fattiglus herinde. Hvad? Vi begynder altså at være sådan nogle fattigluse herinde. Nå. Ja. Men skal vi stoppe afsnittet? Yeah. Vil du være med til afslutningen, eller hvad? Ja, jeg kommer. Okay, jeg har stadig her sporten, og hvem fuck? Der er Matt Chemist. Jamen, goddag her. Jeg er hen på dit plot. Nå, okay, jeg kommer nu. Bum, bum, bum. Og der er du. Hej. Okay, skal jeg stå klar. Husk, det er ikke mit ansigt, der er den der bag på den der sten der. Det er ikke ansigtet. Nå. Mange tak, fordi I så med. Husk at subscribe til AT og mig. Like, kommentar. Og så ses vi i næste afsnit. Hvis det bliver næste afsnit. Ved du, om der bliver det næste afsnit egentlig? Nej, mindre vi dør. Ja, okay. Okay. Der kommer til at være... Hvorfor har jeg et skjold? Okay. Nå, men hvis vi ikke er døde, så ses vi vel i næste afsnit. Og hvis I ikke er døde, så ses vi i næste afsnit. Hey. Hallo, Wow.